Hvad så allesammen, velkommen til Grause FIFA og velkommen til første episode af en ny serie efterart på kanalen. Og det er godt nok en ny serie, men det er ikke en ny idé, som sådan jeg der fulgte mig både i FIFA 16 og i FIFA 17, I vil kende perfekt til den her serie her. Det er altså, som I kan se på titlen, Kongerne af Premier League. Til jer, der ikke ved, hvad det går ud på, det er simpelthen bare meget simpelt. Jeg starter en karrieremode, og den karrieremode bliver altså med Chelsea, selvfølgelig en trænerkarrieremode. Og så handler det egentlig bare om, at jeg på en sæson skal tage Chelsea hele vejen op og vinde Premier League trofæet. Meget simpelt. Forhåbentlig får vi nemmere ved det her i FIFA, end Chelsea gjorde i virkeligheden. Så ja, jeg tænker ikke, der er så meget andet at sige, end lad os bare hoppe direkte ind i det. Hvad kan jeg sige? Den står allerede på det med det samme her, ind under holdselektionen, og der står altså her, bare lige for at gennemgå det meget hurtigt. Succes i hjemlandet er kritisk, kontinental succes, kritisk eksponering af brand, kritisk økonomien lav, og talentudvikling meget lav. Og der afspejler sig sgu egentlig meget godt, som det er med Chelsea i virkeligheden også. Altså, der skal bare, du skal bare vinde trofæer på trofæer på trofæer på trofæer. Og det der med talentudvikling, det går vi ikke så meget op i. Bare lige hurtigt for at få sat de her ting i gang også. Hvad hedder det? Halvlejslængde. Jeg tror, vi sætter ned på 5 minutter per halvlejlængde. Og så sætter vi den... Well, jeg har ikke spillet særlig meget FIFA her på det seneste, så jeg ved ikke, om verdensklasse vil blive for svært. Måske professionelt. Vi kan prøve sådan at balancere. Men vi tog, vi sætter den op på verdensklasse til at starte med, så må jeg jo se, hvis det bliver lidt for svært, så må jeg prøve at sætte den ned, indtil jeg bliver lidt bedre og lige vender mig til det igen. Valutaen vi bruger, det lad os bare bruge pund, det er det, man bruger i England, kan man sige, og siden vi er engelsk hold, så giver det mening. Selvfølgelig er transfervinduet i første sæson, og vi skal altså også, spille europæisk i første sæson. Vi er selvfølgelig ikke, vi er ikke med i Champions League, RIP. Men vi er dog med i Europa League, og vi kan se, vores gruppe den ser således ud. Vi er altså i gruppe med PAOK, Sturm Graz fra Østrig og Excelsior, tror jeg, som udtaler det, fra Holland. Så det, well, I mean, det er en ramt overkommelig gruppe, men det burde det også lidt være ligegyldigt hvad. Og bum, vi er altså hermed i gang. Overskriften, Chelsea overvejer ny chef Krause. Vi er altså cheftræner i Chelsea FC nu, og det bliver altså vores meget hårde opgave at tage den her meget middelmådige trup af spillere plus Hazard til Premier League trofæet. Og vi er i gang. Vi har først og fremmest de her invitationer til nogle, hvad kan man sige, pre-season turneringer, og det giver selvfølgelig meget god mening ved at tage ud og spille nogle af dem. Jeg ved ikke, Asian Elite Cup, hold da op, der får vi i hvert fald testet truppen af. Det tænker jeg egentlig bare, vi gør. Hvorfor ikke også den med potentielt flest penge i, så det lyder meget godt. Og bare lige for at tage den, vi har vores gruppe her. Vi er altså sammen med Real Madrid, og så er vi også sammen med Guangzhou og Al-Hilal. Så man kan sige to hold, vi skal slå, og så et hold, vi nok får ret svært ved at slå, men det får vi selvfølgelig se, hvordan det går. Okay, vi kan se målsætningerne her faktisk. Talentudvikling. Vi skal lade én ungdomsspiller rykke op på seniorholdet i samme sæson, som de blev fundet. Uha, og så skal man spille én kamp af dem. Wow, det lyder meget, meget svært. Kappa. Økonomien. Forøge klubbens værdi med 5% inden for 2 sæsoner. Igen, 2 sæsoner, så det kan også være lidt ligegyldigt. Så skal vi altså, slut på, okay. Det er faktisk fint nok, at det ikke er så slemt. Jeg troede, der var højere forventninger, men det er der faktisk ikke. Vi skal bare slutte top 4 for at få Champions League. Så skal vi vi skal i hvert fald nå finalen i FA Cup. Og så skal vi også vinde Europa League. Så... I mean, det er sådan, næsten sådan, det forløb sig i den rigtige sæson, bortset fra, at det var ikke FA Cup, vi nåede finalen i, det var så Carabao Cup, men ellers sådan, ja, det lyder overkommeligt. Her har vi standard startopstillingen. Det, jeg plejer at gøre, når jeg starter en ny sæson op, det er altid, at jeg sådan ligesom, hvad kan man sige, rydder lidt op i klubben, sætter den startopstilling, jeg vil have, og så egentlig bare sætter de spillere på transferlisten, som jeg gerne vil af med, så det tænker jeg, at det er det, jeg lige startede med at gøre her også. Og det var egentlig forholdsvis nemt. Det kommer til at se således ud her. En 4-3-3 defensiv hedder den så, eller nej, den hedder balanceret, undskyld. Hvor vi har Kante på CDM, fordi I'm so sorry, men jeg kommer ikke til at bruge Jorginho på CDM. Det er bare forkert. Det kan godt være, det fungerer i real life, men i FIFA, nah. Så har vi Loftus-Cheek ved siden af os for at hvad kan man sige, complete midtbanen. Forsvaret, der er ikke så meget at komme efter det. Det giver lidt sig selv. Alonso, David Luiz, Rüdiger og Azpilicueta, selvfølgelig har vi Kepa på mål. Og så kører vi Willian, Hazard og Higuain op foran. Og allerede nu kan jeg ret nemt se, sådan, hvor vi skal hen og have erstatninger hen, eller hvor vi skal ligesom have nye spillere ind. Jeg kunne godt tænke mig først og fremmest en ny højrekant. Willian er fin, men jeg føler, at vi har brug for lidt mere kvalitet op foran. Måske også en anden i stedet for Loftus-Cheek, man kunne egentlig godt starte med. Jeg tror egentlig, jeg vil hellere have Kovacic ind, selvom i virkeligheden kan jeg bedre lide Loftus-Cheek, men
Lad os ikke hurtigt blive enige om, at Kurzis nok er bedst i FIFA. Og til forsvaret, måske skal vi have fat i en ny venstre bak, og det kunne også være fedt at have en anden højre bak, fordi Aspilicueta passer bare ikke helt til rollen, så kunne man smide ham ind i midten i stedet for, og så få en bedre højre bak igen. Så det er umiddelbart, vi ser ud til at kigge på lige nu, der er en højre kant, og så nogle baks på begge sider gerne til holdet, og måske også en ny central midtbanespiller. Men igen, vi tager det, som det kommer. Godt, så det er ved at blive tid til første kamp i den her Asian Elite Cup mod Guangzhou. Jeg har ikke gjort alt for meget op i at begynde at lave transfers og alt muligt, fordi jeg ved, at så kunne jeg fylde hele første episode med det. Jeg vil gerne også få i hvert fald minimum én kamp med i første episode, så det er altså det, jeg gør her. Lad os gå ind og spille den, og eller først og fremmest, lad os gå ind og sætte en holdopstilling i hvert fald. Lad os gå ind og få sat en holdopstilling med det samme. Skal jeg være helt ærlig? Jeg kunne godt tænke mig at teste, hvor svært det er på verdensklasse for mig, for jeg kunne godt forestille mig, at selvom det er et dårligt hold, vi møder, og vi trods alt er Chelsea, så kunne jeg godt få problemer på verdensklasse, fordi, well, igen, jeg har bare svært ved det. Det ved jeg ikke, men det kunne jeg forestille mig, og det er derfor, jeg tænker, burde man egentlig bare stille op med stærkeste holdopstilling, fordi jeg har lige fået en af dem der sådan, I ved, der kommer lige de der beskeder med sådan, hey, kunne du overveje at sætte mig ind i næste kamp fra ham her? Jeg har det bare sådan et, well, dude, I mean, nej. Altså, jeg kunne godt have sat nogle andre af de her spillerne eksperimenteret med holdet og så videre, men et eller andet sted, jeg vil egentlig bare gerne bruge det som et forsøg til at se, altså, hvad kan jeg klare på verdensklasse? Så jeg tror, det er det, vi gør. Eller, det vil sige, det er det, vi gør. Lad os komme i gang. Så er der så chance til dem. Hold det op, det går stærkt. Wow. Lige et par afleveringer. Bum, så er de bare igennem indlægget der. Bliver måske farligt? Ja, okay. Bliver ikke så farligt igen. Fint spillet her. Eden Hazard ud på kanten. Lad os prøve indlægget der. Okay, det er så Jorginho af alle spillere. What? Hvordan hættede han den der ind, dude? Jeg var bare sådan lidt, ah, okay, vi prøver indlægget der. Og så hættede han den der ind. What? Hvor er det vildt hættet alligevel? Okay, nu skaber de så lidt plads her alligevel. Det må jeg sige. Det har jeg så svært ved at lukke ned for dem her på verdensklasse. Eller, okay, det er... What? Dommer... Så skulle jeg til at sige, okay, det havde jeg så ikke. Clean tackling. Og så dømmer dommeren fri... Jeg har absolut ingen idé, hvordan det der var et frispark. Okay, lad os håbe, de ikke score på det, så det ville da være ret træls. De ligger den af der. Prøv at skyde ud fra. Jeg går heldigvis langt over. Ah, come on. Hvordan fanden har de så meget plads dernede? Hold da op. Indlægget ligger rigtig godt. What? Okay, er du sindssyg, mand? Puha, okay. Der er en ting, jeg allerede har fundet ud af nu, jeg har voldsomt stort problem med. Det er, at det er som om, at det er én aflevering, og så er de bare igennem. Der har været nogle chancer også, der godt nok ikke er blevet til noget for dem, men der er virkelig mange gange. Ligesom I kan se her, jeg er absolut ingen idé, hvad Spilicueta han laver helt derop. Så også et vanvittigt mål, men... Ja, det skal vi så lige have styr på. Okay, Higuain takler sig bare igennem. Skal vi have et kickoff-mål her? Findes det også i karriere-mode? Det troede jeg, det gjorde, men Hazard... Absolut ingen idé, hvordan han sparker den der forbi. Han sparker til dem her. Det kan godt gå hen og blive meget farligt. For at have udstødt afsted, men okay, bliver så heller ikke farligere end det. Halløj her, 1-1 igen. Vi kunne godt have gjort det 2-1 med den her chance, med Hazard der, men ellers så har der ikke været det største i kampen her. Jeg ved ikke, om I måske lige skulle lave et par udskiftninger, og så igen så kigger jeg på min bænk og tænker, hvem fanden skal man sætte ind? Altså, vi kunne prøve en Pedro i stedet for Willian. Willian har ikke rigtig formået at lave noget den her kamp her, synes jeg. Måske at lige et par friske ben, der skal ind i stedet for. Hvem finder vi her? Jorginho, lige hullet til Higuain. Lad os prøve skuddet ud fra egentlig. Ja, ah, okay. Igen. Hvorfor? Ej, hvor pusher han op der, Alonso? Det er altså ikke det, jeg beder ham om at gøre. Skal jeg altså lige skynde mig og konstatere. Jeg har stadig bolden endnu. Kan blive til en farlig chance. Ja, jeg skal virkelig lige have styr på det der, fordi jeg beder overhovedet ikke Alonso om at gå frem der. Men Alonso, han er bare sådan, ja, lad os bare sprinte op i ham, altså for helvede. Higuain her med bolden. Finder Jorginho. Ui, i dybden til Higuain igen. Skuddet ud fra Higuain. Ja tak, 2-1 til os. Okay, Higuain, fint at have det i hvert fald kunne ind og vise her, at han trods alt godt kan afslutte i FIFA. At han så ikke kan i virkeligheden den anden side af sagen. Det er faktisk et rigtig godt mål, det her. Godt spillet i dybden af... Jeg mener, det var Jorginho, der gjorde det. Lækker bold, og Higuain, altså, der tager man ikke fejl. Der tager man ikke fejl af ham der. Den smækker han bare ind, som skal sidde perfekt. 2-1 til os. 70 minutter spillet her, og jeg tænker, vi lige så godt lige kan få lavet et par udskiftninger. Jeg vil rigtig gerne prøve at se, om vi kan få Andreas Christensen sådan integreret på det hold her, så det synes jeg, vi skal gøre.
Så der har man i stedet for Rüdiger, der har spillet en fantastisk kamp faktisk. Rigtig fint at se. Jeg ved ikke, hvor mange udskiftninger har vi egentlig, fordi vi har uendelige her, så kan vi godt bare fyre alle sammen ind et eller andet sted. Ja, det har vi. Okay, men fint. Så lad os få brugt alle udskiftningerne. Så kan vi sige, så har vi da lavet sådan lidt rotation i hvert fald. Så kommer man til at se sådan her ud. Ah, come on. Ja, okay, lidt heldigt, vi får den igen. Okay, og så bliver vi bare flækket, mand. What the hell, der var den? Eller, ikke der var, men what the hell, forsvarsspiller, det var en... Det her, det er en venskabskamp. Jeg spiller Giroud perfekt igennem, og de er bare sådan, ah, fuck, lad os bare flække ham fuldstændig. What the hell? Det der overhovedet ikke nogen grund til. Dude. Det var jo en voldsom tackling, det der i en venskabskamp. What the hell, man? Prøvede de at sådan skade hele vores hold, inden vi overhovedet er begyndt på sæsonen? Oh well, jeg kan ikke finde ud af at sparke frispark, men lad os bare prøve. Altså, hvad er det værste, der kan ske? Okay, det var faktisk ikke dårligt forsøgt, det der. Spilleren stille ruller rundt. 2 minutter over tid spillet, og så bliver altså flirtet af 2-1 til os, vinder vi i første gang. Man kan sige, at debutkamp for os vinder kampen. Det er sådan set, altså det er jo positivt i sig selv. Og jeg føler også, at jeg fik testet sådan en rimelig godt verdensklasse her. Jeg føler sådan, altså, jeg føler, at det her var en fornuftig kamp, fornuftig lige kamp. Og det er jo gerne sådan, det skal forløbe sig også, når man spiller, kan man sige, at man får udfordring, men man stadig også sådan i det mindste godt kan vinde kampene. Mit største problem er dog bare, at det var mod Gangshu, som er et hold, jeg burde smadre rimelig stort. Så det er sådan lidt det, der det negative ved det. Hvis det her for eksempel havde været resultat mod City eller sådan noget, for eksempel, så er det passet perfekt, fordi det havde været en, hvad kan man sige, en udfordrende kamp mod et svært hold, men det her, det var en udfordrende kamp mod et, altså ikke noget disrespect, men ret dårligt hold. Okay, og Real Madrid tab simpelthen 2-1 til Al-Hilal. Okay, og her har jeg altså samlet mig en lille fin liste over spillere, jeg er begyndt at kigge lidt på. Som sagt, jeg vil gerne have mig en ny kant, jeg vil gerne have mig, nogle backs, i hvert fald en ny back mindst, og så også måske en midtbanespiller. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har kigget først og fremmest på tre kanter. Jeg ved godt, at Ritalsson står som angriber, men han kan jo godt nok også spille kant, kan man sige. Så vi har altså kigget på Nicolas Pepe, Gareth Bale og Ritalsson. Til backsten, eller venstre bak i hvert fald, har jeg kigget på først og fremmest Alexandro, og så har jeg kigget på Alex Telles. Jeg tror egentlig, jeg vil være fint tilfreds med at signe begge to, men selvfølgelig vil jeg prøve at se, hvad jeg kan få ud af det. Ricardo Pereira over til højre bakken, bare så vi har en erstatning til Azpilicueta, så han kan komme ind og spille i midten i stedet for, tænker jeg, jeg hellere vil. Og så på midtbanen har vi altså kigget på James Rodriguez, og vi har kigget på Isco. Det vi gør, det er, at jeg vil prøve at fyre nogle bud afsted på dem her, og så vil jeg bare egentlig opdatere jer, når jeg har mere info. En update på lidt transfers her. Først og fremmest, jeg prøvede først at få fat i Isco. De skulle have alt for meget for ham. De skulle op og have 70 mil for ham. No way, jeg giver det. Altså, det er jo fordi, det som sådan er dyrt, men det føler jeg bare ikke, jeg har pengene til at smide efter en midtbanespiller. Gareth Bale her, vi tilbød, jeg tror, det var 30 millioner for ham. Det synes de var letterligt, så de droppede det bare med det samme. Tænkte bare, okay, fair nok. James Rodriguez, han er altså udlånt til Bayern. Det vidste jeg selvfølgelig godt, men jeg troede godt, man stadig kunne byde på dem alligevel. Det kan man åbenbart ikke. Prøve at se, så står der bare, at han er... han er udlejet, så det er ærgerligt. Ham fjerner vi fra favoritlisten. Ricardo Pereira er lige skiftet til Leicester her, så derfor kan vi heller ikke byde på ham. Derfor fjerner vi også ham. Der er stadig kig på Nicolas Pepe og Richarlison. Og så var der sådan en anden spiller på før, nu kan jeg ikke lige huske, hvem det var. Jeg tror, det var Alex Telles, ja. Ham kunne vi heller ikke få fat i så billigt. Så derfor tænker jeg altså, vi prøver at gå efter Alexander her. Og gode nyheder. De accepterede budet på ham, Juventus. De ville have, hvad var det? Jeg tror, det var 49 millioner først. Vi bød 30. De sagde så et modbud på, på 42 mil. Det gik jeg med til. Og, well, hermed har vi så Alexandre. Så vi skal sådan set bare forhåbentlig få tilbudt ham en kontrakt. Så lad os egentlig bare få gjort det med det samme. 2000 years later. Klinden er tilfreds. Well, det vil sige, at vi har officielt allerede lavet vores første transfer. Vi har altså hentet Alexandro, en mand, jeg personligt rigtig godt gad se i klubben i virkeligheden også. Har vi så officielt fået til klubben i karrieremoden. Udover det har vi fået et lejetilbud i et år på Hudson-Odoi. Og jeg kan godt fortælle jer, at Hudson-Odoi er jeg mega hyped på in real life. Men vi kan hurtigt blive enige om, at jeg kommer nok ikke til at bruge ham i karrieremoden her, så det passer mig egentlig fint nok. Så har vi også fået et tilbud på Alonso simpelthen fra Juventus på 23,6 millioner. Problemet er, at jeg er ikke særlig meget for at sælge Alonso, for jeg vil gerne have, at han er vores, hvad kan man sige, reserve.
venstreback, så jeg føler umiddelbart ikke, at jeg vil af med ham, og derfor tænker jeg egentlig også bare, at vi afslår tilbuddet uden rigtig videre. Og apropos Alonso, lad os lige tage et kig på truppen her. Alexandre, mine damer og herrer, bum, hvor ser det bare lækkert ud at få ham ind der. Så kan vi også passende sætte Alonso ind på bænken i stedet for Zappa Costa. Mine damer og herrer, Alexandre, velkommen til klubben. Og således blev det så slutningen på første episode af min Chelsea karrieremode, også kaldet Kongerne af Premier League. Jeg ved godt, at vi kun fik spillet én kamp, og ikke sådan rigtig fik lavet det meste transfers. Det giver mig til næste episode. Sjovt nok, hvad hedder det? Jeg overvejede lidt, om jeg skulle tage den anden kamp, fordi vi står så sådan, at jeg er klar til den nu. Problemet er, mine damer og herrer, klokken er 4:30 om morgenen nu, mens jeg optager det her. Og jeg skal sådan set flytte om meget få timer, så jeg er nødt til at få noget søvn nu. Men jeg er simpelthen så committed til det her, at jeg gerne vil lige... Selvfølgelig sørge for at have en video klar til at uploade, som jeg også havde lovet i min flyttevideo her den anden dag, så det, jeg håber, I kan acceptere det. Men ja, jeg skal være helt ærlig sige, så synes jeg, at det har været pissespændende at optage første episode af Kongerne af Premier League. Det er virkelig, virkelig fedt at vende tilbage til noget igen, hvor jeg egentlig føler faktisk nu, at det er sgu egentlig meget hyggeligt at spille. Karrieremode er altid fedt og bare ren hygge et eller andet sted, så det er godt. Og jeg håber også jer, der har set med, at I har nyt at se videoen selvfølgelig. Jeg håber, at det her det er noget, der vil tage godt imod. Så ja, Alexandre til klubben, og vi vandt også vores første officielle kamp, kan man sige, med klubben. Så en fornuftig start indtil videre. Jeg siger i hvert fald, det er godkendt. Udover det, så er der faktisk ikke andet at sige, end at tusind tak, fordi alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned lige og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.